Se, Asmus, jeg har endelig fået min løn. Det var fandme op på tide, hva'? Ja, den gang der har jeg fået 20.000 efter skat. Det var da okay. Så kan vi komme på ferie, jo. Ja, det er nu, vi skal på ferie. Hey, Asmus, skal jeg købe dem her? Selvfølgelig skal du det. Altså, De koster 700. det er lige meget. Er det lige meget? Ja. Så tager vi dem. Ja. Okay. Det ser sgu da godt ud, det der. Nu puler det hele med. 15.000? Er det det der? Ja. Jeg skal lige mine pindkoder ind. Så jeg køber det. Ja, det er jo flotte marker, der er i dag. Det er sådan helt firkantet, når man ser det her flød. Ja. Nå, se, der kommer styredessen. Skal vi købe noget? Ja. What would you like, Asmus? A sandwich. Okay. Der er mange flotte ting, var. Hvis jeg havde været herinde alene, så havde jeg købt halvdelen af butikken, tror jeg. Det tror jeg også. Men nu er især jeg- fordi det er løn, du har fået der. Ja, tak det. Det er rigtigt. Det er Ej, åbenbart det er kraftigt med løgn. Det er Spencer Steiner det bedste. Det er lige... Det sidder... How much for this? 25 euro. 25. Okay. That's expensive, but we'll take it. Ja.